Jeg hedder René, jeg er 23 og kom fra en lille by i Sønderland, der hedder Gram, og jeg er en varm fod skodderkonge. Hvordan scorer man mig? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg kan godt lide selvtillid, jeg kan godt lide nogen, der er lidt for meget måske. Lidt en drama queen. Det skal være en, som kan holde mig på plads, fordi jeg siger en masse lort og siger mange sjove ting, så skal være en, der ligesom kan håndtere, at jeg snakker rigtig meget. Det synes selvfølgelig så godt ud. Altså, man kan ikke gå ned i standard, bare fordi man er sød at se på. Det er der ikke nogen tvivl om, så se godt ud og have en god personlighed, og så have noget selvtillid, så er jeg tændt. Hvad har jeg gang i lige nu? Jamen, jeg er lige kommet tilbage fra Spanien egentlig. Jeg har været telefonsælger i Spanien, så lige nu der hygger jeg bare. Lever det gode liv, og så tænker jeg, at jeg skal ud og være noget salgsnød igen. Jeg har arbejdet i salg, siden jeg blev færdig med gymnasiet, så jeg synes, det er sjovt at kunne møde mennesker. Det bliver jo kun sjovere nu, hvor folk ved, hvem jeg er, kan man sige. Hvad jeg aldrig kunne finde på? Jeg kan finde på alt. Jeg tror ikke, jeg har nogen grænser for, hvad der er for dumt, til jeg gør det. Jeg er en meget spontan person, så det er bare fuld fart fremad, og jeg fortryder aldrig noget, jeg gør. Så må jeg så bare tage, som det kommer. Så hvis jeg får nogle sviner for at lave noget dumt, så er det sådan, det er. Beskriv mig selv med tre ord. Spontan, udadvendt og morstreng. Ja, morstreng, det bliver lige et ord nu, fordi at, det er nok sådan, jeg er. Hvor meget jeg træner. Ærligt talt, så træner jeg overhovedet ikke. Den eneste træning, jeg laver, det er at løfte fadøl hver aften, når jeg er i byen. Fordi altså, jeg gider ikke stå lidt vægt og alt muligt. Der bliver måske lidt mareboarding en gang imellem, men det siger mig ikke noget der. Det har jeg aldrig gjort, så jeg er glad for sådan, at jeg ser ud, og så får jeg en lille farmave med min øl, og det er jo flot, kan man sige. Hvem taler I mest med på Aston Beach? Jeg snakker med rigtig godt med alle faktisk. Der er ikke nogen, hvor jeg har noget beef med som sådan, men selvfølgelig alle os, der bor i Jylland, vi snakker lidt mere sammen, og så selvfølgelig Startcast. Vi har specielle bånd, så vi har rigtig meget, vi kan dele sammen, så dem snakker jeg meget med. Ellers er det nok mest Jeppe og Christian fra Startcast, som jeg har det godt med, som snakker meget med. Men igen, der er ikke nogen, jeg ikke kan lide, så jeg kan snakke med alle, og det er jeg super glad for, at jeg ikke har nogen problemer der. Hvorfor jeg melder mig til Ex on the Beach? Jeg kan godt lide at tage på spontan beslutning og lave noget sjovt, og jeg har altid gerne ville lave reality på en eller anden måde, og når der kommer sådan en chance her, som ikke sådan en bil, så tager jeg den bare, og det har været det vildeste nogensinde. Jeg fortryder ikke noget. Jeg var lige flyttet til Spanien, inden jeg gjorde det, og det blev vildere end nogensinde kunne forvente den her. Jeg har elsket alt ved det, og så må vi jo se, hvordan Danmark tager imod mig, fordi jeg håber, det bliver godt. Hvad det betyder for mig at være i Beach, det har været en kæmpe oplevelse. Jeg har fået udvidet min horisont fuldstændig. Jeg kommer ned og tænker, at jeg er en type person, og så er man dernede et stykke tid, og man lærer ligesom sig selv at kende på mange måder, og man får en masse oplevelser, både rigtig positive og selvfølgelig nogle negative af dem. Så jeg har lært lidt mere om mig selv, og hvordan jeg egentlig er som person, så det er nok det, jeg har lært mest af at være noget, og det er nok det, der betyder mest for mig. Yes. Det var en perfekt din. Og med at gå meget i byen. Jeg går rigtig meget i byen. Det er fredag og lørdag, det er hver weekend. Jeg kan godt lige ses med mine gutter. Jeg har vennegrupper i store dele af Jylland, så jeg kommer mange forskellige steder hen, så det er super fedt at tage i byen og møde nogle nye mennesker. Det er ikke fordi jeg danser, men jeg elsker virkelig meget og drikker mig rigtig fuld og ikke huske skid. Så det er sådan, jeg går i byen, og det er vildt hver gang.